To af Givskuds Zoos elefanter, Medu og Syneni, har levet sammen i 38 år. Da elefanter er tryghedsnarkomaner, gør de mange år i hinandens selskab, at de to elefanter er uadskillige, for det meste i hvert fald. Der skal nemlig ikke meget til at tage pipet fra en elefant. For se nu en gang her under en morgenudlukning. Medu er den første, der er ude, og hun bliver helt forvirret over, at hendes makker Syneni kommer ud af den samme dør som hende selv. Elefanternes dyrepasser, Anders Risager, bliver næsten lige så overrasket over reaktionen mellem de to elefanter. Men ved den her udlukning, der sker der rent faktisk noget helt usædvanligt. Ja, det var godt nok usædvanligt. Det var noget af en kamp, de to der udenfor, over det, at Medu var kommet ud først og står og kan tage imod Syneni. Syneni plejer at komme ud først, og så går hun lidt på afstand af Medu. Men over det, at den var kommet til at stå i den midterste boks i nat, og hun er nødt til at komme ud efter Medu, og så er den samme der. Jeg har ikke set noget lignende før. Det er den eneste forklaring, jeg kan få. I hele taget, der skal ingenting til at ødelægge en elefantens dag. Tror du simpelthen, Medu bliver stresset over, at Syneni kommer ud af en forkert dør? Ja, det tror jeg, hun gør. Det er hun jo slet ikke vant til. Hun er vant til, at Syneni er den, der kommer ud først, og står der stort set, hvor Medu stod. Men det virker aggressivt. Er det det? Ja, jeg synes, det er slemt. Jeg har ikke set noget lignende før. Hvor lang tid gik der før, at de blev gode venner igen? Der gik cirka et kvarter, så gik de ned og spiste græs. Så var det over. Og et lækkert æble eller ti hjælper også altid på det gode humør.